Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man tager lyd på Bandicam. Først så går man ind på, jeg ved ikke hvorfor min pil lige fucker op. I går ind på videoer, og så ind på indstilling, så skal den stå på microphone reality. Ja, det der står her er. Så trykker I på den, søger OK, og så wupti.com, så er der lyd på. Og så hvis I skal lægge en video ind på YouTube, jeg viser lige det hele på en gang. Og hvordan man også får video. Jeg gør ikke lige skærmen stor. Så er jeg nemlig fri for at bombe det. YouTube. Uploads. Så skal den lige vente lidt. Så trykker man her, og det var så lige en reklame, der ikke skulle komme. Trykker her, så er det så video der, og ja. Og så hvordan man får facecam, der går du herind. Se, så se, sådan får man facecam og ja, det hele med. Så hej YouTube.